Hej YouTube. Softgunboys.dk her, og Ja. vi laver den første video, og i dag så skal det handle om en kold Python. En sort gaspistol, som jeg har købt på, eller fik i julegave på Billig Leg, og ja, den vil vi snakke om i dag. Rigtig flot. Ja, og den er semi-auto, så man bare kan skyde sådan. Og 12 skuds magasin. Ja, 12 skuds magasin, og Så her. Og så tag den af. ja, magasin. Der er plads til 12 kugler. Det er ikke så meget, når den er semi-auto, men stadig fint. Det ryger hurtigt kugler. Ja, så det er godt at have en speedloader til den her. Ja. Og ja, så det er meget nice. Og man kan ikke stille det. Ja, jeg kan godt lide det. Og ja, og det er en gaspistol, og det betyder, at her Dummer gas. en kan lige prøve Sådan en gas. sådan en gas her. Og Billig Leg. Den er også svær. Og for at gå derover, at jeg får fryse mine fingre med den. Så det her. Det er rimelig svært, ja. Fuck det. Er det ikke for at holde på dine fingre? Ej, nej, fuck det. Skal jeg holde den? Se, vi kan lige prøve at fylde den op med gas. Skal jeg holde den, eller hvad? Det er sådan lidt funny, you know? Der sker et andet lort ved den, ikke? Det er gas. Det er gas. Det er iskoldt, bare så det skal passe på, fuck. Ja. Ja, det er meget vi farligt. er ikke så gode til det. Ikke nærheden af ild. Nej, ikke i nærheden af gild. Ikke i nærheden af gild. Okay. Og Og ja, her har vi en speedloader, og det vil vi lige prøve. Så kan vi lige prøve at skyde med den, og det gør vi bare med sådan en spand vand, jeg har, sådan at det ikke sker så meget. Så kan vi, som I kan se, det er fucking fail. Det skal lige stille ned i det der vortehul. Ja, og så så man gør det fint. Ja. sådan her. Bare ikke lige med alle de kugler ud over det. Så lige det er top i drivhusene. Og det er biokugler, jeg har. Og ja, så skyder vi lige her. Kalle, hvis du holder iPad'en så skal du bare holde den ud. Lige prøve at skyde. Okay, så der er det. Er den ret kraftig? Kan du? Can you see it? Sådan, ja, i hvert fald rigtig nice. Og lige sige nogle facts om den, som vi lige har skrevet ned her. Ja. Og udgangshastighed, det er 87 mål med 20 grams kugler, og det vi har her, det er 24 gram, så det er cirka det samme. Næsten det samme. Og Den er 30 cm lang. 30 cm, den er ret stor. Ja. Og ja, jeg tror, det var det for i dag, og Vi ses til næste en gang. super lækker revolver. Og ja, Ej, det er sådan noget, der gør også i hvert fald, I må gerne subscribe og like alt det der lort, hvis I kunne lide det. Og der kommer mange videoer i fremtiden. flere videoer. Og på et tidspunkt kommer der også nogle videoer med hans guns, for han har nemlig også nogle. Men ja, see you. Ses.